Hej og velkommen til iPartner. Mit navn er Brian. Jeg vil gerne fortælle lidt om katkabel. Det er et nyt katkabel, som vi har fundet fra Draka, noget der hedder MediaFlex Outdoor. Kabel udmærker sig ved, at den har en kraftig purkappe. Den er dejligt fleksibel og nem at arbejde med. Inderlederne er løse kobberleder, så den er også fleksibel. Og de er individuelle skærme med en aluminiumsfolie, og udvendigt har du en fletteskærm. Vi laver alle kablerne med Nautilus Cat 6A-stik, som udmærker sig ved, at kablet opfylder alle krav til Cat 6A. Vi har dem i forskellige længder. Standardlængde, og vi har en 90 meter trummel, og det er alle sammen lagerbare. Du kan se mere ind på vores hjemmeside, købe den i vores shop, eller du kan ringe, hvis der er spørgsmål. Tak fordi du kiggede med.